Hey. Det er samme, det er sandt. December. Hvad er det, du har på? Nissehue. Vi skal hjem og finde juletræ. Du kan ikke have den her på. Det gør jeg. Det er fordi, vi skal ud og hente juletræ i dag. Det skal vi. Ja. Jeg er kommet helt fra Fyn. Ja, det ved jeg godt. Ved du, hvor vi skal hen? Mm. Vi skal til Vejen. Til Vejen? Er det ikke langt herfra? Nej, det er 20 km væk cirka. 20? Ja. Skal vi 20 km fra et juletræ? Ja. Jeg ved lige, hvor vi skal hen, nemlig. Det er et specielt sted. Jeg har kendt det i lang tid. Kan du ikke tage den hud af? Hvorfor? Det ser virkelig dumt ud. Det er sgu den jule. Jamen, du kan ikke have den på. Jeg ved ikke, hvad det ligner. Er du ikke julehumør eller hvad? Overhovedet ikke. Det bliver først den 23. og så den 25. der skal pynte ned igen. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja. Det er faktisk mega nedtur. Jeg gider sgu ikke have en på. Tag den på, man. Nej, jeg gider ikke. Hvorfor? Jeg gider da ikke. Men jeg er seriøst kommet helt fra Fyn, før vi skal hente et træ. Ja. Hvorfor det? Fordi jeg gider ikke cykle op til stationen. Så det er bare fordi, du vil have et lift? Det er ikke engang fordi, du vil gøre det sammen med mig? Jo. Men også fordi, jeg ikke rigtig har lyst til at cykle op til stationen. Det er fordi, min far har altså at køre mig. Vi skal jo også julehygge bagefter, jo. Vi skal jo pynte. Jeg gider sgu ikke pynte. Men det er det her, venner gør. Gider der kan nåle over, eller har du et tæppe med, at vi kan pakke det ind i sig? Nu ja. Har du det? Jeg havde bare regnet med, at du kunne være om bag i, men det kan du jo ikke. Nej, det kan dig. Hvad vej skal vi? Vi skulle den vej. Amen, Christian. Det er også bare fordi, jeg synes, det er så hyggeligt. Den sidste gang, nu har jeg fået lidt mere ro over at køre med dig i bilen, fordi nu har du... For soveren. Du skal ikke begynde på lort der. Nu har du haft kørekort i lang tid, og vi har kørt lidt sådan efter det her og sådan noget, så nu ved jeg godt, hvordan det er at køre bil med dig. Det er faktisk blevet meget rarere. Men jeg gider bare ikke have grand træne i bilen. Det kommer du heller ikke til. Vi skal nok finde ud af et eller andet, så må vi spænde den fast på loftet eller sådan noget. Loftet? Loftet er det der taget derude på den anden side. Ja. Okay, jeg hedder Rasmus Brohave, jeg laver tv, og jeg ved alle de seje ord. Hvad er det med tv, at gøre? Et loft og et tag. Hvis bil var det nu, du ødelagde taget på, der hvor du der i hukket brændende. Det har jeg ikke ødelagt. Med Daniel Lamdi. Jeg har ikke op på tabet, stille mig. Skal vi det? Mm. Du har da lavet sådan en hukket brænde, hvor taget lige pludselig bare bøjer ned. Jamen det var sgu da ikke mig, der ødelagde det. Var det ikke? Nej! Jeg sad sgu da inde i bilen. Jeg kan sgu da ikke... Jeg kan da ikke huske. Jeg er sgu da ikke Magneto, der kan sidde sådan... Nå, nøje. Ja. Ned. Jeg ved slet ikke, om det er. Magneto? Ja. Det er ham fra X-Men. Ham der kan... Ham med fingrene? Med fingrene? Hvem fanden er det fra X-Men med fingrene? Ham der med de der spyd ud af hænderne. Spyd ud af Wolverine? Ja. Det er sgu da ikke spyd, mand. Jamen, hvem skal du tage jul med, Rasmus? Det skal jeg med min familie. Med mine forældre og min søster. Du sagde sgu da, vi skulle have jul sammen. Nej, det er nytår. Er det? Ja, det er sgu ikke. Man holder jul med familie, ikke med venner. Nytår holder man med venner. Det er fordi, jeg er så kommet til at aftale noget med nogle andre. Til nytår? Ja. Hvad laver du? Vi er på motorvejen. Hvad laver du? Få det op. Hvem er der varmt herinde, hva'? Synes du det? Ja, nu sidder den sammen med jakken. Nej! Hvem er så pisse irriterende at køre bil med? Det er dig, der har fået mig til at komme helt fra Fyn. For en det er fordi, du går... Prøv her, jeg kommer mega glad. Kommer med min nissehue på, jeg tager den på igen. Jeg kommer du skal ikke tage den på? Jo. Nej, du skal ikke tage den på. Tag den nu af. Tag den af, Christian. Jeg skal ikke tage den på endnu. Tag den af. Prøv her. Tag den nu af. Hvorfor er det, du ikke kan lide min nissehue? Den er sgu da fucking sej. Jeg ved ikke, hvor du ligner. Jeg ligner nis, mand. Nej, det gør du ikke. Jo, det... Du ligner en wannabe nis. Nej. Har du ikke set Tinka? Der ser nis, hun er altså ikke sådan derude. Der griner hun også af, at de ser sådan derude. Den her, det er sgu det, der gør det hele. Det er en hue. Det her er det, der gør det hele. Og den her... Du er simpelthen bare pisseirriterende. Jeg kommer med mit gode humør med min nissehue. Og vil hente et træ og rigtig komme i julehumør. Og så er du bare pisseirriterende over, for det eneste, du kan tænke på, det er, at du er kommet fra Fyn for at komme herind til mig. Det er sgu da også pisseirriterende. Hvorfor? Så skal jeg til at grænnåle i hele bilen. Det er jo ikke sikkert. Vi finder ud af det. Det kan være, vi kan lege en trailer der, hvor vi skal hen. Kan vi ikke lige køre på Mac'en op? På Mac'en? Ja. Nej. Hvorfor? Det gider jeg ikke. Hvorfor? Fordi vi skulle ikke hente et juletræ. Jo, men vi skulle lige tage på Mac'en først. Altså. Nej, for jeg må ikke spise det. Det må jeg godt. Du skal ikke spise bilen. Jo, jeg skal. Kan du se den store fede plet der? Ja, det er Kasper, Kasper det er ikke min skyld. Nej, men du er sgu da næsten den samme person som Kasper. Du skal fandme aldrig nogensinde begynde at sammenligne mig med Kasper. Altså. Aldrig nogensinde. Det er sgu tæt på. Nej. Det er ikke den samme. Nej. Lige ved, jeg bare skal begynde at kalde dig. Du skal også her. Nej. Jo. Det mener du ikke. Jo, skynd dig nu. Det mener du ikke. Nu. Nej, det kan jeg jo ikke. Du kan sgu da se. Kigger du aldrig på se Mac'en lige der? Kigger du aldrig på skilten eller hvad? Nej, men jeg troede, at du ville sige. Skal du derfor begynde at snakke om Mac'en, fordi vi er tæt på, mand? Hvordan kan jeg vende om et eller andet sted? Jeg kan ikke huske, hvad der kommer efter vejen. Lunderskov. Ej, der er fandme langt. Jo mere du brokker dig, jo værre bliver den her tur for dig. Fordi jeg har godt humør, og det er dig, der har ødelagt mit humør lige nu. Godt humør? Jo, jeg har. Du er ikke godt humør. Jeg tager den her på igen. Se,
Kan du ikke mærke, hvordan humøret det kommer frem nu? Undskyld, at jeg har fået dig til at komme. Er det det, du vil høre? Undskyld, jeg fik dig til at køre hele vejen fra Fyn af. Ja, tak. Er vi ikke venner? Jo, det er vi. Hvorfor? Det er sådan noget venner, gør! Jeg gider bare ikke det her igen. Og jeg gider ikke have, at der skal grænnåle ind i min bil. Det kommer heller ikke. Og heller ikke McDonald's for den sags skyld. Det er allerede fucking, der er allerede blade i din bil, mand. Jamen for helvede. Jamen hvor langt er der, før jeg kan vende om her? 6 kilometer, mand. Det kunne du lige hovedet, hva'? Ja, for jeg så det på det skilt, for jeg kigger på skiltet. Der er ikke nogen skilt her. Det var der jo. Der har ikke været nogen skilt i lang tid. Vi er lige kørt forbi her. Kan du tage den bue af? Jeg ved kraftigt ikke, hvor du har du hørt fra Kasper? Nej, jeg snakker ikke med ham. Ja, han bliver ved med at sige, at vi skal give ham julegave og sådan noget. Ja, men han spurgte os, om vi var på gave om, det sagde jeg sådan, det gad ikke. Jeg synes bare, det er så synd for ham, fordi han sagde bare sådan, han ville så gerne have, at vi køber gaver til hinanden. Altså, vi er det eneste, han snakker med. Han tager jo bare noget fra hans værelse. Det er sgu da tanken, der tæller jo. Jul, det handler... Nej. Jul, det handler om at være sammen. Ja, det er tanken, der tæller, men sgu ikke, når man får en legetøjsko, hvor benet er gnadet af. Vel? Nu når vi er i vejen, ikke? Kan vi ikke lige please tage på Mac'en? Nu er vi alligevel i vejen, altså. Jeg gider ikke. Kom nu, jeg er voldsult. Et! Jeg må ikke spise noget. Øj, vi skal have sådan en elskutter der. Et! Jeg må ikke spise det. Det må jeg jo godt. Ja. Og to, du skal ikke gøre det her i bilen, for jeg ved, du laver sådan jeg en lover dressplant ikke. Der. Jeg lover ikke at gøre sidde. Det. Jeg lover det. Jeg altså, ved du godt. Prøv at, hvis vi gør... Vi skal ikke på Mac'en! Vi skal på Mac'en! Nej! Jo! Det smager godt. Mm. Jeg synes, det er uhøfligt at sidde og spise det der over for mig, når jeg ikke må spise det. Plus jeg ikke vil have, du spiser i min bil. Mm-hmm. Du har også gjort mange ting, som jeg synes er irriterende. Jamen hvad? Du, nævn én ting. Nævn én ting! Som at komme med et dårligt humør og tage min hue af. Så det er måske lige de ting, jeg lige kan nævne. Rasmus. Ej, du har kraftedeme ikke spildt! Vi skal hjem og fix. Hjem og fix. Mm, lige der. Hvad skal vi nu der? Det er derfor, vi skal have juletræet. Jamen, de har sgu da ikke juletræer. Jo, de har. Har de juletræer? Mm. Hvorfor er du hjem og... Har vi kørt hele til vejen for at køre hjem og fix? Det ligger jo ikke hjem og fix i Holsted, jo. Der er ikke nogen juletræer. De vil jo stå udenfor, hvis man kan se. De har nogen indenfor. Pas nu på at køre over lige her. Der er ikke nogen juletræer her, Christian. Det er sgu da masser af. Bare ikke lige her. Der er indenfor. Hey, man kan fandme nok købe fyrværkeri nu. Nå, jeg har bare lige hentet det. Har du bare nået hentet det? Ja, tag den her på imellem. Skal jeg blive her? Ja. Jeg gider ikke have den på. Bliv her. Den, det hedder det. Det. Man kan se en røv. Ja, jeg ved det godt, mand. Fordi de underbukser er for små. Nå, men altså. Hvad fanden? Hvad fanden er det, han kommer med der? Hvad er det? Det er sgu et juletræ. Er det der, du har, vi har kørt efter? Ja. Der. Skulle du bare... Det der, det er jo en gren. En pind. Det her, det er et juletræ, Rasmus. Du holder den sådan der. Du skal... Ej, du drysser nu jo. Hvorfor har du købt en hue mere? Det er til dig. Jeg sagde til dig, de her huer, de er grimme. Det er til dig. Det er grin med, I tænker. De ser ikke sådan her ud. Jeg har købt den til dig. Men du skal... Kan du ikke sætte... Kan du ikke gøre sådan her? Skal du ikke... Så bliver huden ulækker. Jamen, jeg skal da heller ikke have den på. Kan du gøre sådan? Hvad fanden, Rasmus? Kan jeg ikke bare køre ned til stationen, så tager du toget, ja? Jo. Godt. Jeg er glad nok for, at det ikke er et stort juletræ. Men alligevel, jeg synes, det er lidt plat at køre efter sådan en lille bitte plante der, altså. Jeg har kørt helt fra Fyn, hvor du skulle hente det der. Ja. Det er fandme ikke... Det jeg er ked af, at der skal være så dårlig stemning. Ud. Se. Nej, gå nu ud. Jeg kan simpelthen... Slap af! Vi ses, mand! Tak fordi, at du gad at hente det her træ med mig. Ja, glædelig jul. Vi ses. God jul, og... God jul. Kom god jul, Rasmus. Ja, god jul. Tak. Og så... Ja. Nej! Ej!